angår den kommunale velfærd, den kommunale økonomi, udfordringerne på boligområdet og hvordan vi med socialdemokratiske briller bedst kan håndtere den flygtningssituation, vi står i. Vi viser her nogle glimt fra pressemødet. Mette Frederiksen ses i midten. Hun er flankeret af fire socialdemokratiske borgmestre. Fra venstre er det Peter Sørensen Horsens H.C. Østerby Holstebro, og på den modsatte side af Mette Frederiksen, Joy Mogensen Roskilde og Thomas Gyldal Petersen fra Herlev. Vores forslag er ikke overraskende, fordi vi er socialdemokrater, at vi skal gå arbejdsvejen og beskæftigelsesvejen. Det at komme ud på en arbejdsplads, få danske kolleger, tror vi er hele forudsætningen for, at integrationsopgaven kan løftes. Og vi vil faktisk også gerne, os der står her, se de flygtninge, der kommer til Danmark som en ressource, og som nogen, der kan bidrage til det danske samfund. Men det kræver jo, at de får muligheden derfor. Vi har i mange år i Danmark sagt først sprog, samfundsforståelse og senere beskæftigelse, det er vi villige til at tage et opgør med, med vores ønske om, at alle flygtninge skal i arbejde fra dag 1, og hvis ikke man kan opnå en så at sige almindelig, ordinær tilknytning til arbejdsmarkedet, så skal man i et nyttejob eller en virksomhedspraktik eller noget tredje, der kan minde op. Det er også vigtigt for os at få sagt, at vi ønsker en hurtigere kompetenceafklaring af de flygtninge, der kommer til. Vi tror faktisk, der er en del af de flygtninge, der kommer til Danmark, vi godt kan bruge på vores arbejdsmarked. Og der tror vi, det er nødvendigt, at vi allerede i asylfasen får kompetenceafklaret de flygtninge, der kommer, og i øvrigt også får dem placeret rundt i landet, afhængig af, hvad de kan, og afhængig af, hvad det er for nogle jobåbninger, der er på vores arbejdsmarked. De landsdækkende medier var repræsenteret ved pressemødet, og TV2 News sendte direkte fra det. Det er jo nok det allersværeste i den opgave, vi står med lige nu, at vi, fordi flygtningstilstrømningen er af den karakter, så skal vi også have et arbejdsmarked, der skal kunne modtage mange flere. Vi er meget bevidste om, at vi i forvejen har danske arbejdsløse og folk, der står uden for arbejdsmarkedet, som vi også gerne vil hjælpe ind. Og derfor skal vi jo gøre det her på en måde, så vi får alle grupper med. Vi er jo heldigvis i den situation, at vi er inde i en... Den er ikke stor, men de er inde i en positiv udvikling, og vi begynder også at se jobåbninger i rigtig mange dele af landet. Ja, nogle steder begynder vi faktisk allerede nu at tale om flaskehalse og mangel på arbejdskraft. Det, der er vores store udfordring, det er, at den arbejdskraft, vi kommer til at mangle, det er primært faglært arbejdskraft på en række, blandt andet vores produktionsvirksomheder. Og derfor tænker vi jo, samtidig med, at vi skal have folk i beskæftigelse, at vi gerne skal have kompetencerne løftet. Og det kan fx være via voksenlærlingeordningen eller andre tiltag, der kan klæde os nyankomne på til at varetage opgaven. Vi kan ikke garantere rigtige arbejdspladser til alle. Kunne vi det, så ville vi jo have løst nogle andre arbejdsløshedsproblemer tidligere. Det er også derfor, jeg siger, at nogen vil kunne gå i direkte beskæftigelse. Jeg har lige besøgt en virksomhed i Furesø. Som er et godt eksempel på, at de har taget en ung mand ind fra Syrien. Han kan ikke endnu tale dansk. Han har fået arbejdspladsen, arbejder på ordinære vilkår, ikke indslutningsløn, og så tager han jo ikke på sprogskolen, når de andre går hjem og holder fri. Det er vejen frem. Men derudover er vi jo nødsaget til at ty til både løntilskudsjob, virksomhedspraktik og nyttejob, hvis vi skal have det her til at fungere. Jeg synes jo en om, at i forhold til job og sprog, så findes der jo rigtig mange brancher i dag, som rekrutterer arbejdskraft allerede i dag, som ikke kan det danske sprog i servicebranchen eller et eller andet. Det kunne som også være så mange andre brancher. Så jeg anser ikke det, at man ikke kan sprog, som en barriere for, at man kan gå ind på arbejdsmarkedet. Der kan være andre ting, det skal vi tage hensyn til. Men det, at vi møder en flygtning eller en asylmodtager med den respekt, der gør, at vi siger, at man starter med at være arbejdsmarkedet, og så bliver det afdækket den vej, det mener rent faktisk respekt for det enkelte menneske og det gode liv. Og så tror jeg godt, at sprogundervisning kan foregå både på arbejdspladsen og fritiden og i weekenden. Fordi det er sådan en gang bedst der, hvor man færdes, og så med noget fagpersonale naturligvis, der understøtter det her. Men der er masser af arbejdspladser i dag, der har østeuropæisk arbejdskraft og andre steder fra, hvor man ikke kan sprog, hvor det alligevel lykkes i stor udstrækning. Så jeg mener rent faktisk godt, det her det kan lade sig være.
Jeg kan jo ikke spå om fremtiden, men med det scenarie, der tegner sig i det nordlige Afrika og i Mellemøsten, så synes jeg, der er mere, der tyder på, at vi står i en varig situation, hvor der vil være et konstant højt, ikke sikkert det er så højt som nu, men et konstant højt pres på Europa. Og derfor bliver vi jo også nødt til det, derfor vi lægger udspillet frem, som vi gør, og træffe nogle langsigtede beslutninger nu, der gør, at vi kan håndtere situationen i år, men også næste år, og næste år, og næste år. Man kan jo knap høre, hvad det egentlig betyder.